Jeg kan røre mig. Min krop duer, mit
hjerte duer. Mit hoved duer. Jeg har råd til det som menneske. Og jeg vil kærlighed til livet. De her er start. Skal vi give dem en hånd? Giv dem lige til. De rækker klokkerne for os. Hvor er de gode. Så skete der det en dag, så kunne jeg sagt sus med ikke mere. Også jeg, den stærke, den klippetro, måtte sørme gå hen og bede om hjælp. Sige, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke arbejde mere, jeg kan ikke give mere, jeg har ikke råd til mere. Jeg har glemt mig. Jeg har ikke flere kræfter. Jeg har kun tårer og mine dejlige venner og veninder. De gider sgu ikke at høre på, hvor dårligt jeg har det. Så jeg går dernede på kronen, der gider de nok at høre på det. Kom nærmere, den herre, den dame og den frue. Det gælder os alle sammen. Alle kan komme til og komme galt af sted. Så brækkede jeg et ben. Så blev jeg lungesyg. Så blev jeg hjertesyg. Så brækkede jeg det andet ben. Så havde jeg lige pludselig to dårlige ben. Så fik jeg hjemmehjælper. Hvad for nogle hjemmehjælper fik jeg? Jeg fik nogen, der tog min pose med afføring og med urin og dryppede hen over min ostemad og sagde, det gør der ikke noget, du kan sagtens spise den. Jeg tager bare min ærme og lige drypper det der af, der er dryppet. Så spiser du bare det. Nej, det gør jeg så ikke. Og sådan kan man blive mere og mere og mere trist. Ked af det og syg. Og syg. Og syg. Og til sidst, så er man inde i et land, hvor man bare har endnu mere behov for hjælp. Så jeg knækkede lige så vel som mange af jer, der står her, og alle vores andre dejlige venner ude i landet. Man behøver ikke at være ikke uddannet. Dum, grim, tyk, fed, for tynd. Uuddannet. Ikke kan tælle til 10, ikke kan noget som helst, for at have brug for hjælp. Læger, selv psykiater, kan sidde den ene gang som den anden gang, og selv have behov for hjælp. De glemte bare sig selv på vejen. Det gjorde jeg også. Jeg har nogle små tal fra 15 år siden, der var 54 væresteder her i København. Der er vi nede på 21. Jeg mener ikke, vi skal være færre. Og så kan de sidde deroppe og diskutere deres unge embedsmænds forkromede planer med store center og så videre. Vi siger nej til store centre. Vi siger ja. Ja til de små væresteder. Ja! Ja! Centerledere kan jeg lave dem bevidst.
har sådan nogle store bøttelandsområder, og der er lige pludselig kommet nogle værsted ind over, som de synes, jamen der kan man ikke være i aktivitet eller samvær. Aktivitet og samvær. Der er faktisk noget, der hedder værstedsfunktioner. Og der har jeg en lille ting her bagefter, men værstedsfunktionen, det er sådan noget som Sclerose, det er Mamma Mia, for eksempel, det er nogle små værsteder, det er Pegasus, det er Lyderskovsgade, og det er nogle steder, hvor man egentlig bare skal have lov at komme og være. Det betyder. Så havde det så planen, at nu skulle man sandelig lave nogle workshops, og så har der været det ene eller andet workshops, hvor vi bruger såkaldt er blevet inviteret med ind til. Så kunne vi så enten vælge den røde eller den blå kuglepen eller stykke papir. Og der har været sådan rumlen undervejs, fordi mange af os som oplevede, at der var en agenda. Der var en skjult dagsorden. Vi kunne ikke rigtig definere, hvad det var. Men det var ligesom om, at det havde en eller anden plan eller noget andet om noget andet end det, der var lå i korten. Fordi på papiret, og så er det jo pinbuddet jo, at nu skulle man lave en psykiatri, hvor det drejede sig om os og så videre. Men der var det der med, at det skulle i aktivitet og samvær. Det vil sige, at brugerne absolut skulle aktiveres, og de skulle ind i et samvær i nogle centre. De skulle ikke have lov at sidde i de små lokale væresteder, som for os er trygge, lokale, små og overskuelige og meget nærværende for os. Så viste det sig så, for snart 2 måneder siden, der kom så det med, at der var sådan nogle væresteder, der skulle lukke. Og det er sådan, så kommunen har planer om, at Pegasus, Amadeus og Café Rose skal slå sammen til ét. Offside skal lukke. Utilia Mamma Mia er lige reddet, planen ser ud til. Så er der så Nordstjernen, der også ligger uden nordvest, som man absolut så ønsker at bibeholde på trods af. Der er overhovedet ikke nogen brugere, der bryder sig om stedet. Der kommer ikke nogen. Men det var noget personale fra det anden værste, man ligesom havde placeret derude. Så der Linnike bliver lukket, så Lyderskovsgade bliver lukket, så der så kontakten på Vesterbro og i Brønshøj, som vi har prøvet at få planerne ud af kommunen, hvad det ser ud til. Men det ser ud til, at det sådan en umiddelbart kun skal flytte med lokater. Så er der så kæmperne, det skal så være til unge, det skal være unge tilbud. Så er der Aspergården, som er et ældre afsnit ude på Askergården, som man har været nødt til at lukke ned, på grund af, at man skulle lave nogle scenarier, kommunen kunne acceptere. Og det her, det er det, der er planen. I skal huske, de her beslutninger, det er ikke truffet nu. Den beslutning, der er truffet, som er meget grov, det er netop det med milepålen. Milepælen er i gang med at afdele, og det har de gjort i nogle måneder, ved at underminere stedet, ved at omplacere personalet. Så nu er der 2 personer ude igen, og de holder så åbent indtil den 16. Og der er sådan, så der er Kjelle Gøtrup, han var så flin at sætte brugerne ud på en lille agenda, der var ligesom hed, her kan I tage hinanden i hånden, og så er der en liste med nogle tilbud, I kan tage ud og kigge på nogle væresteder. Så undskyld mig, og det skal I, men nu må I godt stoppe jeres 2 fingre i ørerne, for nu bliver jeg lidt som gadedreng. Så har kraft i jorden været så grov, og det er med mig groft det her, hundligt. Så han sendte dem 4 tilbud. Det er Lyderskovsgade, det er Penta, det var Asper, at de blev taget ud, og så var det så offside, så videre. 3 af stederne skal lukke, og det 4. skal være et unge tilbud. Hvad fanden bilder de sig ind? Hvem er også gamle? Nemlig, væk også, og det er derfor netop, at vi står her, og det er derfor, I skal huske, det her, det er ikke slut med det her. Det er det ikke. Det er os, der er på banen, og det er derfor nu, at den der vores officielle mail og vores officielle side hedder et godt sted at være i København. Det er, hvor du og hvor du og vi alle sammen er. Husk det. Så er det det, og det er så nu er det så de indstillinger, det du har nu. Så er der så netværkstedet Torvald. Det er sådan, så kommunen, vi får 1 år tilskud, og det gør de, og det var også det. Så de gjorde på milepælen, det er så en måde at ligesom holde sig inde på, for det er et hulens arbejde hver eneste gang at tro på, at man kan være en forandring og andet, men det er 1 år gangen, man skal aflevere regnskaber og søge osv., men det er sådan, så
Nu har socialforvaltningen og alle de andre har store planer om, at nu skulle brugerne på banen, og de skulle manifestere sig, og de skulle være aktive. Netværkstedet er det gamle gadebevægelsen. Det vil sige, at det er 100% brugerstyret. Og der har kommunen så valgt at stoppe tilskuddet, fordi at de ikke passer ind i deres kasser. Men det er faktisk der fra 93 gadebevægelsen, at dem, der i 60'erne og 70'erne har taget med nogle kampe, hvis det ikke drømmer om. Altså, de har fået dengang noget medicin, som har brændt deres hjerner af dengang. Elektroshock og så videre, så derfor var det meget gammelt. Det 60'erne var meget som sort-hvidt. Nej til psykiatri. Vi vil handle, vi vil ikke behandles. Og det synes jeg stadigvæk, at det må dreje sig om det her. For vi vil handle, og vi vil ikke behandles. Vi vil behandles tværtimod som voksne og ligeværdige mennesker. Og vi vil ikke stigmatiseres, kategoriseres og kategoriseres. Vel? Først så får vi en stigmatisering, der hedder, du er psykisk syg, du har den der diagnose, og den har du resten af dine dage. Et eller andet, uanset hvordan at du udvikler dig selv, uanset hvad der gør i dit liv, så er der stadig det stempel, at du får på dig. Om 30 år, så brækker vi benet måske og kommer ind på hospitalet, så kigger de her på. Og kigger de på dig og siger, når du er psykisk syg, du er skizofren eller andet. Og så ligesom, tager de os ud fra det. Så er der så kategorien, ja, du er enlig mand, du er det ene eller andet, du er enlig kvinde, du er enlig mor, så videre, kategori et eller andet, du bor på Vesterbro, det er kategorien, sådan og sådan, på din sociale status er et eller andet, og så videre, så videre. Nå, så kan vi se, hvordan, ja, du passer ind i det der. Og så skal du lige ind i katalog, fordi så kan, har du gjort sådan og sådan, og så kommer du lige ind i katalog, det er hylde nummer 43, og der kan du få lov at blive, altså uanset om du som udvikler eller gør utrolig mange andre ting, både med personlig udvikling og meget andet. Og folkepensionister, det er der slet ikke i nogen kategori. Og så er der den der store hølle, det er så, at vi bliver ikke engang ligestillet i forhold til begyndende jura. Det er også sådan, så hvis man er psykisk syg, eller ligesom er blevet kategoriseret som psykisk syg, så hvis der er, at vi går ind på hospitalet, og vi kommer til i vores psykose eller andet, og være lidt, at vi kommer til at skubbe personal, så får vi en behandlingsdom. Og det er ikke noget, vi får 3 måneders betinget. Det er 5 år. Det er 2015, vi snakker om nu. Og stadigvæk kan de politikere, der sidder deroppe, Folketinget sidder derovre også, sammen med dem der, og ingen af dem har fundet ud af endnu, at de stiller os med helt almindelige mennesker, fordi vi glemmer, vi har også været såkaldte almindelige borgere. Vi har været på arbejdsmarkedet, mange af os. Vi har taget en kamp, vi har betalt vores skat, så vi fortjener edderhakmer at blive behandlet ligeværdigt med andre borgere. Så må det være. Så er det så det, og det er jo hele den agenda, det også drejer sig om, det er netop, at vi oplever, at vi tror så, at vi kan tale på vores vegne. Der er ingen af os brugere, der har bedt om den der storstillede plan med store centre eller noget andet. Ingen af os, men der sidder nogle ledere, der får et eller andet rigtig fed løn og har store planer, og der har de 3-4 afdelinger, og det ene og det andet, og så skal centerlederen drøne rundt til 3 væresteder og så videre. Det er der ingen af os brugere, der har bedt om. Tværtimod, prøv en gang at vise noget tillid til os, så som man kan gøre netop på dette her netværksted, det andet og andre steder, det er brugerne. Vis os den tillid, så skal vi nok så også bevise, at vi er voksne nok til at tage den. Det var bare lidt opvarmning af det her. Nu håber jeg så, at der er andre, der vil på banen her, fordi vi må alle sammen have noget bidrag med her, udover vi er her. Jeg vil sige så, uden jer, ingen mig. Tak for i dag.